Jeg vil først prøve at beskrive, hvad en inkluderende skole er for en skole. Hvordan ser en inkluderende skole egentlig ud? Hvilke krav skal man sætte en inkluderende skole kunne opfylde for at kunne kalde sig inkluderende? Og så vil jeg prøve at tage stilling til, om vi er på vej derhen med reformen eller hvad. Ja. Den inkluderende skole er en enhedsskole, hvor den nødvendige opdeling af eleverne i grupper er foretaget ud fra det eneste ikke overgribende kriterium, der findes, nemlig alder. Alle andre kriterier bygger i en eller anden forstand på vurderinger af personlig beskaffenhed, faglig dygtighed, social eller kulturel baggrund, etnicitet, størrelse, farve osv. Alt sammen forhold, den enkelte ikke kan ændre eller gøre for. I samme øjeblik, man deler børn op efter sådanne kriterier, er man i gang med at ekskludere og dermed forbryde sig imod inklusionens grundprincip. Hvis det var voksne, man via tvang sorterede efter sådan nogle kriterier, ville man kunne sigtes for overtrædelse af loven om diskrimination. Men børn kan man jo, som bekendt, byde hvad som helst. Alder som delingskriterium er derimod uden persons anseelse. Alle bliver før eller siden alle aldre, uanset hvad. Den inkluderende skole er altså bygget op omkring de overgangsdelte klasser. Men der skal mere til. Inklusion er ikke bare at opholde sig i det samme rum som sine jævnaldrende. At være inkluderet er at høre til i et fællesskab. Klasserne skal fungere som fællesskaber. For at kunne det, må de nødvendigvis bygge på et vist minimum af fælles anerkendte retningslinjer eller regler. En tilfældig gruppe jævnaldrende, der er tvunget sammen, sådan som en skoleklasse nogle gange er, har ikke uden videre som selvfølgelighed en sådan fælles referenceramme, som alle respekterer. At etablere et sådan fællesskab i klassen er formentlig lærerens vigtigste opgave overhovedet. Men intet fællesskab kan være betingelsesløst. Der vil altid være visse kriterier, der skal være opfyldt, hvis man skal kunne indgå i et fællesskab. Tanken om totale inklusion er således utopisk. Børn, der er helt ude af stand til at fungere i fællesskabet, må og skal have andre tilbud. Det vidste man også, da man skrev Salamanca-erklæringen, hvor det jo udtrykkeligt fremgår, at de børn, der er hensyn til dem selv, eller af hensyn til de øvrige børn, ikke kan deltage i almen undervisning, skal tilbydes segregeret undervisning. Det burde jo ikke være nødvendigt at sige de her ting, for det er jo så indlysende. Men ikke desto mindre hører vi jo ustandslige politikere, der bruger vendingen. Alle børn skal kunne inkluderes. Og det er jo det rene prøvel. Når man går på klingen, viser det sig også, at de mener det ikke. Men hvorfor siger de det så? Vi plejer at sige, at det drejer sig om 2-3-4% af eleverne. Disse børn er ganske enkelt fejlplaceret i almen klasser. Nogle af dem vantrives i al ensomhed, uden at lægge andre til byrde, mens andre har vanskeligheder en sådan art, at de splitter klassens fællesskab ad. Det kan ske, hvis det med deres adfærd, gang på gang trods af de retningslinjer og de værdinormer, som fællesskabet bygger på. Fortsætter de tilstrækkeligt længe, går klassens fællesskab i opløsning, og så er alle ekskluderet. Også selvom de befinder sig i det samme rum. At denne situation ikke opstår, er lærerens ansvar. Men ikke en enkelte lærers ansvar alene. Læreren agerer i et arbejdsfællesskab, og samtidig skal han have et pædagogisk råderum til at kunne handle selvstændigt og hensigtsmæssigt. Dette råderum skal skolens ledelse sikre ham eller hende. Læreren skal kunne gribe ind med myndighed i situationer, hvor klassens fællesskab er truet på livet. Hun må aldrig ende op i situationer,
hvor han er reduceret til magtesløs tilskuer til enkelte elever, der bemægtiger sig rummet med midler, der splitter klassens fællesskab ad. Han skal kunne sikre alle elever den tryghed i rummet, der gør, at de tør være sig selv. Er denne tryghed ikke til stede, ved vi, hvad der sker. Så træder den sociale udstødning og angsten herfor i funktion. Så dannes der klikker, småbander, og så opstår der mobning. Mobning er eksklusion i ren kultur. I den inkluderende skole er mobningen reduceret til absolut minimum. Vi ved fra talrige undersøgelser, at lærernes rolle i denne sammenhæng er helt afgørende. Herhjemme har navnlig et stort forskningsprojekt om mobning, det såkaldte projekt X-Bus, under ledelse af professor Dorte Marie Søndergaard, med stor vægt dokumenteret disse udstødningsmekanismer. Og en stor undersøgelse af elevtrivsel i folkeskolen, der for nylig blev fremlagt, at dens leder, professor Bjørn Holstein, bygger videre på denne viden. Mobning er ikke et udslag af børns ondskabsfuldhed, og vi kommer ingen vegne med bare at fjerne mobberne. Har den sociale angst først fået tag i børnene i en klasse, vil rollerne som mobbere og udstødte bare flytte rundt blandt børnene, selvom de fjerner anførerne. Situationen kan få så meget i hårdknude, at det er nødvendigt at flytte enkelte elever ud af klassen, men kun for at få skabt en ny situation, hvor læreren kan komme til orde og få rum til at gå i gang med at opbygge nye positive relationer til og mellem børnene. Holsteins rapport om elevtrivsel siger det igen og igen. Det er den åndsnærværende, empatiske lærer med det fornødne overblik og det mentale kraftoverskud, der skal til, som er afgørende for, at det kan lykkes at skabe disse trygge klasser, som børnene er glade for at være en del af. Hermed også være sagt, at læreren er nødt til at påtage sig rollen som ordensmagt i klassen. Læreren skal være tydelig og stærk nok til at sætte børn på vej ud af tangenten på plads på en måde, som de selv og alle andre respekterer. Det indebærer naturligvis en vis risiko. Hvor der er magt, er der altid risiko for magtmisbrug. Og det har vi især, de af os, der husker langt tilbage, set masser af i skolen. Derfor kan folkeskolens formålsparagraf ikke prises for ofte. Skolens hele virke skal være præget af åndsfrihed, ligeværd og demokrati. Vi skal aldrig tilbage til den sorte skole. Men læreren skal have magten i klassen. Og han hun skal vedstå den. Og påtage sig det medfølgende ansvar for at bruge den ordentligt og omstændigt. Den svenske antropolog Rosa Bartholdsson har på baggrund af sine studier i marken på svenske skoler skrevet i en PhD om det, hun kalder skolens venlige magtudøvelse. Hun finder det kort fortalt dybt problematisk, at lærerne kvier sig ved at fremstå som de magtfulde personer, de reelt er, men foretrækker at kamuflere deres magt som omsorg og forståelse. Resultatet er, at elever, som af forskellige årsager viser modstand i skolen, og der bliver lige, det er jo fuldstændig legitimt, de er jo tvunget i skole. De har jo ikke mulighed for at sige, jeg vil ikke være med her, jeg går nu. De bestemmer ikke, om de vil være der, de bestemmer ikke, hvem de vil gå i klasse med, de bestemmer ikke, hvad de vil undervises i, de bestemmer ikke, hvilke lærere de vil have. De bestemmer faktisk uendeligt lidt. Så altså,
og forlangte af dem, at de skulle lade være med at gøre modstand, at det ville jo være en grusom ting. Det er jo ikke forenligt med et demokratisk samfund. Det skal slukkister fri os fra en skole, hvor der ikke er modstand. Resultatet er, at elever, som forskellige årsager viser modstand i skolen og ryger ud af tangenten med grænseoverskridende udadvendt adfærd, bliver usynligt gjort. Lærerne tager dem ikke for pålydende, men psykologiserer, så at sige, rationalet bag deres adfærd væk i en sky af pseudoforståelse og medlidende attityder. Og det er jo respektløst af lærerne. Disse børn vil ses som modstandere. Og alt den moderlige, nedladenhed, får dem bare til at ryge længere ud af tangenten. Længere væk fra fællesskabet. Og så ender de med at ekskludere sig selv med en adfærd, der dømmer dem helt ud af fællesskabet. På den måde kan man hævde Bartholdsson sige, at skolen skaber selv sine utilpassede elever. De var aldrig kommet så langt ud, hvis læreren havde kendt sin besøgelsestid og havde taget den konflikt, som barnet mere eller mindre bevidst higede efter. Konflikterne kommer alligevel, men først altså, når de har antaget et omfang, som gør dem helt ukontrollable og dermed farlige. Grænseløsheden skaber utryghed, utrygheden skaber social angst, social angst skaber vilde konfrontationer, der skaber eksklusion. Fra mange andre studier og undersøgelser af folkeskolens praksis ved vi, at en række faktorer er henholdsvis hæmmende og fremmende for inklusion i folkeskolen. Lad mig nævne den norske professor Thomas Nordahl, ophavsmand til LP-modellen, der beskriver, hvordan lærere i fællesskab kan bearbejde klassemiljøet i en velovervejet, langsigtet indsats. Den norske professor Kirsti Knetti, der har beskrevet en særlig forfaldskultur, som hun kalder for minimal indsatskulturen blandt de store drenge, går ud på at få lærerne til at lade dem være i fred ved at lave ingenting. Den svenske professor Bengt Persson, der har været dybt involveret i solstrålehistorien om Nosseblå skole i Esunga kommune, som satsede alt på et kollektivt projekt, hvor man overførte ressourcerne fra special til almen undervisning, altså virkelig overførte. Ikke som her i landet, hvor pengene forsvinder undervejs. Tine Basse Fisker, der har undersøgt inklusion på folkeskolens mellemtrin og beskrevet god orden som en inklusionsfaktor. Dorte Dang, børnepsykiater fra Rigskov, som har beskæftiget sig med børns udvikling af eksekutive hjernefunktioner og deres og de enorme krav, der bliver stillet til, altså eksekutive hjernefunktioner, det er de hjernefunktioner, som handler om vores evne til at træffe forpligtende valg, tænke langsigtet, og de udvikles først, det er de sidste hjernefunktioner, der udvikles for mens vedkommende først helt op i 25-årsalderen har lavet at fortælle. Det kan Carsten sikkert fortælle noget mere om, hvis det var. Og Dorte Dams pointe er altså, at når vi i skolen behandler børn, som om de er i stand til at træffe forpligtende valg og tage ansvar for egen læring, så behandler vi dem, som om de er voksne. Altså, kan børn ikke? Kan det bare ikke? Når man opsummerer deres vigtigste iagttagelser. Børn er til forskel fra voksne afhængig af et vist mål af ydre styring, forskelligt i omfang og karakter fra barn til barn. De børn, der hænger på kanten af klassens fællesskab, er det i særlig grad, det gælder i ekstrem grad, gruppen af børn med adfærdsdiagnoser. Skal de have en chance for at komme ind i fællesskabet, må de have ro, orden og forudsigelighed i dagligdag præget af faste rutiner, indtagende ritualer
og veldefinerede roller. Antallet af sceneskift skal skæres mest muligt ned. De skal ikke have alt for mange relationer, og dem de har skal være stabile over lang tid. De voksne skal være tydelige, så børnene ved, hvor de har dem. Arbejdsopgaverne skal være veldefinerede derfra og dertil. Ikke for mange selvstændige valg. Ikke for mange pressituationer, hvor de skal stå til regnskab. Og frem for alt ikke for meget ansvar for egen læring. Hvis børn overlades til at arbejde selvstændigt i lange træk, vil mange af dem kunne stå i afdelingen eller begynde at lave andre ting. Det vender jeg tilbage til. Børn kan ikke træffe velovervejede forpligtende valg for fremtiden. Og tvinger man dem til det, taber de orienteringen. Så kommer utryghed, så kommer uroen, så kommer den sociale angst igen, så kommer mobningen, og så kommer eksklusionen. Vi ved fra jævnfører Salamanca-erklæringen, at det er umuligt at få alle med, men vi må beslutte os for, hvor vi vil lægge snittet. Når Salamanca-erklæringen taler om, at segregering kan anbefales i de få tilfælde, hvor få er det så? Hvis ambitionen er, at vi skal have affolket specialskoler og specialklasser, må vi lave en skole, som børnene fra disse miljøer har en chance for at begå sig af. Det er ikke den skole, der er på tegnebrættet med folkeskolereformen. Hvad vi ser her, er en såkaldt fleksibel skole, hvor det årgangsdelte klassefællesskab er nedtonet eller i værste fald helt afskaffet til fordel for ad hoc hold. Det alt overskyggende formål med denne holddannelse er den såkaldte læringsmaximering, alene evalueret gennem testresultater i læsning, skrivning og matematik. Man tilstræber relativt homogene hold, hvor eleverne er sat sammen med dem, de ligner, typisk på baggrund af fagligt niveau, hvis de testresultater, der dermed træder ind i rollen som decideret disciplineringsmiddel. Allerede her er den inkluderende skole reelt umuliggjort. Men hertil kommer en lang række detaljer, der bringer den endnu længere væk. Holddannelserne vil veksle fra fag til fag, fra uge til uge, fra måned til måned. Og de stærke relationer, der opstår mellem børn over lang tid, når de føles ad i den samme klasse, vil ikke opstå. En gruppe af børn vil ende uden tilhørsforhold til noget fællesskab, som både der driver fra vind og vejr. Den stærke, tydelige lærer, der har tid og overskud til at engagere sig i det enkelte barn i almindelighed, børn med særlige behov i særdeleshed, er taget ud til fordel for den overbelastede, frustrerede og kortlundede lærer, der er ekstremt hårdt presset på tid og konstant triller en snebold af presserende, uløste arbejdsopgaver foran sig. En meget stor del af hans tid vil gå med hele det enorme bogholderi, der affødes af den målstyrede undervisning, de individuelle elevplaner og de nationale tests. Fra skoleforskningen ved vi, at test, der ikke er udformet som pædagogiske værktøjer for lærerne, men som vores nationale test, som kontrolredskaber for ledelsen og andre, i sig selv virker ekskluderende. Det er en udbredt opfattelse, at svage elever, der scorer dårligt, tager sig sammen. Det gør de ikke. De giver op. Og det samme gør deres hjem. Testning polariserer. Ligesom niveaudeling. Ikke bare skolen, men på lang sigt hele vores samfund. Klasselæreren, som hidtil har været skolens bagstopper i forhold til børn på kanten af fællesskabet,
er under afmontering som enkelt person og erstattet med et antal kontaktlærere, der hver især er styr på en håndfuld elever eller to. Klassen som helhed er der ingen længere, der har fokus på, jeg vil sige, føler ansvar for. Skillet mellem skole og fritid skal brydes ned, og pædagoger og lærere skal mingle med hinanden i skoletiden. Det vil for de potentielle diagnosebørn betyde, at de nære relationer til lærerne og den tydelighed, de er så afhængige af, forsvinder. De vil opleve en stadig strøm af mange fortravlede voksne, overfladiske relationer og uklare rammer. Er jeg i skole, eller er jeg fritidshjem? Dertil kommer de meget lange skoledage, der for den sårbare, utilpassede gruppe af børn opleves som helt uoverkommelige. Ikke desto mindre har politikerne bestemt, at 96% af børnene skal inkluderes i almen undervisning. Hvordan de er landet på det tal, vides ikke. Påstanden er, at vi er godt på vej. Allerede sidste år sagde KL, at ikke mindre end 95,6% af børnene af eleverne allerede var blevet inkluderet. Det var, hvad de sagde. Det de mente var, at de var blevet placeret rent fysisk i almen undervisning. Hvordan de havde det, hvad de lærte, og hvordan det påvirkede klasserne i øvrigt. Altså om der overhovedet var tale om reel inklusion, aner politikerne intet om. Og det skræmmende er, at det tilsyneladende heller ikke interesserer. Hvad der skal blive af alle disse børn på kanten af fællesskabet? Og jeg skulle måske ikke give tid til at læse den der. Det er det er klippet fra KL's blad Danske Kommuner for et års tid siden, hvor man havde de bragte en meget glad jublende artikel om, at skoler er muligt hård fra at nå inklusionsmål. Skolerne er nu meget tæt på at nå det mål for inklusion, som KL og regeringen har indgået. 95,6% af eleverne går i dag i normale klasser. Ikke en lyd om, hvordan de har det. Ikke en lyd. Man har kun talt ungerne og hvor de befinder sig. Hvad der skal blive af alle disse børn på kanten af fællesskabet, er ikke godt at vide. Inkluderet bliver de i hvert fald ikke i den skole, der nu tager form. Om der 10 år eller 20 år fra nu overhovedet er noget fællesskab at blive inkluderet i, er et åbent spørgsmål. Til gengæld er der næppe nogen tvivl om, at de firmaer, der lever af at sælge psykofarmaka til børn, kan se frem til fortsat eksplosiv vækst i omsætningen. Det, der driver inklusionsprojektet i folkeskolen, er ikke en dybfølt interesse for at få alle med i skolens fællesskab. Det er den økonomiske nødvendighed. Lige siden midten af 00'erne har politikerne aldrig lagt skjul på, at udgifterne til specialundervisning var ude af kontrol. I 2011 ramte det et niveau, der svarer til næsten en tredjedel af folkeskolens samlede udgifter. Det var måske ikke i sig selv alarmerende, kan man mene, at den stod trods alt var 15% af skolens elever, der var involveret. Ingen har vel nogensinde forestillet sig, at alle elever skulle koste det samme. Men to ting gjorde, at politikerne var nødt til at foretage sig noget. Den ene var, at langt hovedparten af pengene gik til den gruppe på kun godt 5-6% der modtog såkaldt vidtgående specialundervisning. Den anden grund var, at netop denne gruppe blev ved og ved og ved med at vokse.
Det er altså en ironisk detalje, at inden nogen overhovedet begyndte at tale om inklusion og rummelighed og alt det der, tilbage i begyndelsen af 90'erne, hvor man ikke engang havde lov at tale om undervisningsdifferentiering, der var andelen af elever på specialskoler og specialklasser 1,8%. Lige siden man begyndte at tale om undervisningsdifferentiering og inklusion og rummelighed, at det tal bare steget og steget og steget. Behovet var langt fra midt. Det kunne malen ende med, at denne gruppe af børn ville lægge beslag på halvdelen af folkeskolens ressourcer alene, hvis der ikke var blevet grebet ind. Så noget skulle der altså ske. Men man iværksatte ikke en dybgående analyse af problemet. Havde man gjort det, ville man have søgt at indkredse de faktorer i skolen, der havde skabt det voldsomt stigende behov for eksklusion af utilpassede elever. Man ville have lyttet til den hær af forskere, der samstemmende peger på, at den grasserende individualisering på bekostning af skolens fællesskabende elementer sammen med det øgede ansvar for egen læring knæsat ved folkeskoleloven af 1993 efterlader gruppen af ressourcesvage børn på herrens mark. Det lyder jo meget godt, når folkeskolelovens paragraf 18 stykke 4 slår fast, at undervisningen på alle klassetrin og i alle fag skal tilrettelægges ud fra det enkelte barns behov og forudsætninger. Men når det resulterer i, at det fælles skoleliv, vi andre kan huske fra vores barndom, bliver til et individuelt karriereforløb, der begynder med 6-årsalderen, så sker der altså en hel masse, som vi slet ikke har tænkt nok over. Og her vil jeg lige ganske kort referere til en meget omfattende rapport, som den svenske forsker Monica Winterik lavede på opdrag fra det svenske skoleværket, som jo allerede i 2004-5 stykker begyndte at få en mistanke om, at der var noget galt med den svenske skole. Hun havde lavet sådan et stort undersøgelsesarbejde af, hvad individualisering i skolen egentlig gør. Og det kan opsummeres meget summarisk her, sådan her. Der sker det, at læreren går fra at være underviser til at blive vejleder. Eleverne får en høj grad af ansvar for egen læring, og læreren kan ikke nå hele vejen rundt. Altså, det er komplet umuligt at stå med 25 elever og forholde sig til dem alle sammen og til alle deres forløb. Så det fører uvægerligt til, om læreren farer rundt som en flue i en flaske. Meget tom ventetid for de svage elever. Og de begynder selvfølgelig at røre på sig. De sidder og møg keder sig. Og hvorfor kommer han ikke? Og det fører til uro. Med alle de konsekvenser, det har. Og så har det den pussy konsekvens for de dygtige elever, at de holder op med at vælge udfordrende opgaver. For de ved jo, at de ikke kan få nogen hjælp, hvis det bliver svært. Så de dygtige elever, de går mere og mere over til at lave opgaver, som de kan i forvejen. Så de er sikre på, at de ikke behøver deres hjælp til. Og det er ikke ret mange, der bliver også meget klogere af. Når læreren så endelig kommer ud til den enkelte elev, så bliver det til sådan nogle staldtips i forbifarten. Det bliver ikke til nogen egentlig samtale. Det er slet ikke tid til. Man skal videre, der sidder 10 andre og venter. Og læreren
lærerens fokus glider væk fra elevens udbytte af undervisningen over til udførelsen af opgaven. Har han skrevet, har han løst den opgave, han skulle, og så kan man i flueben og så videre til den næste eksamen. Det får også den følge af eleverne ikke længere tilegner sig fagenes sprog, fordi det sprog, det skulle de jo lære læreren, som underviste dem alle sammen. Men når den funktion falder væk, så skal eleverne jo selv sidde og arbejde sig igennem problemerne, og det kan de jo kun gøre i kraft af deres eget sprog, deres eget dagligsprog. Så følgen bliver, at man kan ikke længere gå ind i en 6. klasse for eksempel som matematiklærer, og så står der 2a plus b plus 3c plus 5a plus 7b osv. Og så sige til dem, reducer dette udtryk. De forstår ikke, hvad det betyder. Man kan sige til dem, kan I finde en smartere måde at skrive det på, sådan at det kommer til at fylde mindre. Det kan de forstå. Fordi det er altså ikke fagens sprog. Og det er jo fatalt, at de skal videre i systemet, at de ikke har lært fagens sprog. Så fører det til en indskrænkning af lærerens metodearsenal. Og det kan man måske undre sig over, men det er for så vidt en naturlig følge af, at han er henvist til at klare sig med det, han er sikrest på hele tiden. Det fører til, at læreren mister følingen med den enkelte elev, fordi det hele går så hurtigt, og det fører til ringere udbytte, især for de svage elever. Og så eksploderer behovet for specialundervisning. Man kunne have sat sig for at reducere behovet for specialundervisning, og dermed på sigt udgifterne til specialundervisning. I stedet er man gået i gang med en hovedløs nedlæggelse af specialundervisning, der allerede er iværksat på klare indikationer af behovet. Dels har man gjort adgang til specialundervisning, foruden at man har gjort adgang til specialundervisning meget vanskeligere gennem ændring af sagsgangen. Det, der sker nu, er, at specialundervisning først bevilges, når alt andet er forsøgt og mislykkes. Næsten alle børn starter som udgangspunkt i børnehaveklassen, hvorefter elever med særlige behov holdes hen ind til det punkt, hvor det er gået galt. Først da tages der affære, og herfra kan der som en gå både halve og hele år, før den ekstraordinære indsats er en realitet. Men inden dette punkt nås, bliver problemerne omkring disse børn meget større og større. Følgen er ødelagte læringsmiljøer i folkeskolens indskolingsklasser, og det må forventes, at de i de kommende år vil forplante sig op gennem hele skoleforløbet i form af dårligere resultater ud fra en lær målestok. I dag siger 8 ud af 10 lærere, at de har elever med særlige behov i klasserne, som ikke får den rette undervisning. Spørger man politikerne, vil de sige, at disse børn er inkluderet. Realiteten er, at de er fysisk til stede, men reelt ekskluderet. Sagen er naturligvis den enkelte, at inklusion ikke er noget spareprojekt. Vil man lave en inkluderende skole, må man give lærerne mulighed for at være lærer på den måde, som det kræver. Det handler om tid, hænder og uddannelse. Tid til fordybelse, opmærksomhed og nærvær, så alle børn kan føle sig set af læreren. Hænder til konkret assistance i klasserummet, så eleverne er sikret den nødvendige kontakt, når der er brug for den. Uddannelse, så lærerne i almen undervisningen kan udrustes med den nødvendige specialpædagogiske viden og indsigt. Det kan lade sig gøre, hvis vi vil betale, hvad det koster. Men det er slet ikke der, vi er på vej hen. Tak for ordet.